Velkommen til endnu et afsnit af 3 Talks. I det her afsnit der skal vi tale om de trådløse hjem. Vi skal tale om Internet of Things, eller tingenes internet, som det hedder på dansk, som er et netværk, der er i stand til at indsamle og dele data via sensorer. Og det betyder, at al elektronik kan forbindes. Med vores nyeste smart home løsning kan du installere produkter, der kan styre dit hjem direkte fra din mobil, iPad eller tablet, uanset hvor du er. Med Philips Hue kan du for eksempel kontrollere lyset, når du er på ferie, så det ligner, at du er hjemme. Du kan også få stuen til at skifte stemning fra det her til det her. Der er faktisk nærmest ikke noget, man ikke kan med Philips Hue. Som jeg nævnte tidligere, så kan vores produkter kommunikere med hinanden, så du kan rent faktisk få dit smarte lys til for eksempel at snakke med vores overvågningskamera fra Logitech Circle 2. Her kan man så tale igennem sin telefon direkte ud til personen, der er tæt på hoveddøren. Eller man kan få sit Philips Hue til automatisk at tænde i hele huset. Det skal nok skræmme ubudne gæster væk. Alt det her kan kontrolleres lige meget, hvor man befinder sig i verden, så længe man har internet. Er du i et 3 Like Home land, så kan du roligt roame derudad og holde øje med hjemmet i Danmark, samtidig med at du holder ferie. Det sidste produkt, jeg vil vise jer, er vores Mesh Wi-Fi system fra Linksys. Med et Mesh netværk kan man booste sit Wi-Fi, så man får hurtig forbindelse i hele hjemmet. Og har man planer om at fylde hjemmet med smart home enheder, så er det ret vigtigt med en god forbindelse i hver en krog. Alle produkterne virker både til iOS og Android, og der vil løbende komme flere produkter i sortimentet. Det var alt, hvad jeg havde til jer i denne her omgang. Jeg håber, at vi ses i næste afsnit af 3 Talks. Ha' det godt.